Hej YouTube! Her er det Nummer Coffee, og vi har vores nye server, eller min server, og mig og Lukas server, den kører på min computer. Yeah. Det er en bucket! Oh yeah, endelig. Og i dag har vi UB 3, 4, 5 med. Og det er mig. Eller fisker. Det er så dumt. Okay, lad os kigge et par sekunder på reglerne. Skal vi? Ja. I kan bare spole over det her, hvis jeg ikke gider se det. Jeg var nede i jeg var ikke mig, det ses. Chris. I spawn. Det er mig, der lavede spawn. Han har bare sat reglerne op. Ja. Og så har jeg lavet sådan herude. Skal vi gå videre? Lidt om det, jeg må lige have vinet. Okay, skal vi... Og smittetår-agtigt noget, hvor man kan vælge, hvor man vil gå hen. Skal vi ikke starte med shoppen? Jo, prøv at det lægger rimelig meget. Yay! Nu ved jeg hvorfor. Okay, sådan der. Shoppen, den er slet ikke færdig nu, men... What are you boying? Når det er, man skal shoppe, og det er færdigt, så skal man have højreklik for at købe, og slå på skiltet for at sælge det igen. Og så køber man. Det vil så stå, hvad det er, man køber. Ja, en selling. Og hvor mange penge du vil få for det? Ja, man starter med 100 plus. Det får man personligt, når man kommer ind på serveren af mig. Okay, her kommer vi til vores user street, kan vi ikke kalde det? Sådan, af dem, der er med på serveren, men ikke er med til at eje serveren. Ja. Ja, i øjeblikket UB, han bor herinde. Skal vi gå ind og kigge UB? Nej. Du kan lige vise rundt i dit hus. Her er en seng. Og han er gennempisset. Ja, han er pisset så meget i sengen, at vi har opfyldt sandstenene. Nu da han sover, så kan han høre lyden af vand herude. Ja, så pisser han endnu mere i sengen. Ja. Og lad os gå op ovenpå. Ja. Godt, Jeg har billeder. Ja, altså fordi han har så mange ting, det betyder ikke, at han får nogen på besøg. Nej, det er bare fordi, vi skal have Det er fordi, han drømmer om at få nogen på besøg. Ja. Han har allerede købt ting til noget, der aldrig sker. Pjætpartiet, vi skal have. Okay. Han er inde i kisteren, bare gæt. Okay, og herude har vi hans altan, som ser meget underlevet. Og er der ikke en fejl der? Nej. Skal der være sådan? Skulle der være sådan der? Det er der ikke over i den anden side. Okay. Kom, lad os gå ud og kigge på det andet. Ja. Nå, lad os gå ned og kigge. Skal vi tage vores pixel art nu? Ja. Ja, det er Tryk F1, så ser de det bedre. Vi starter med mig. Jeg kan ikke... Jeg kan ikke fucking lukke min dør. Mig og Jesper, vi har lige brugt cirka 10 minutter per figur her. Vi startede med Jespers. Der er lidt fejl med den, men det er fordi jeg ved godt, jeg ikke har hørebøffer på, men altså det var lige noget sjovt, jeg satte der på. Ja. Vi er totalt gamers. Lad os kigge indenfra. Ja, det er genialt. Det var det, jeg fandt på. Det der indenfra? Ja. Nej, det gør jeg. Jeg spurgte, man skulle men kigge altså indenfra. med trapper og det der. Ja, det lavede du rigtig meget af. Og så snart ude på. Der er allerede en fejl der. Boom! Jeg flyver bare op, det er meget sjovt. Okay. Ja. Det var så indgang, og det står der også dernede. Entrance only, udgang kun. Ja. Og hvis man så går herop, jeg har kun et øje, fordi det her hår, det dækker for det andet. Ligesom i virkeligheden. Jeg er bare ikke lyserød, så ved I det. Så kan I kigge ud, og så her udgang. Ja, så kan man se ud til Der er langt ned. Ui! Så er det mit hus. Lad os tage en kig på vores, vores AFK-rum. Ja. Og fordi vi har en plugin her, så skriver du bare skrådstreg AFK. Og så vil der komme en coin op, så nu AFK, skub ham i havet eller bur ham inde. Og det er en plugin, som jeg selv har lavet. Det er så genialt. Så skriver jeg bare skrådstreg AFK igen, for at komme ud af AFK. Eller bevæge sig. Man kan godt bare bevæge sig. Ja, I kan bevæge jer, når I er AFK. Men der står det væk. På Lukas' ham. Og jeg er virkelig pæn. Vi har lavet den, begge to har vi lavet sammen. Altså ikke mig, Jubi har ikke været med. Han har bare fjollet rundt som sådan. Ja, og har været på grise og sådan noget, selvom at han ikke skulle. Skal vi tage en kig indenfor? Ja. Hey, hvem har smadret mit headset? Ikke mig. Ja. Det er jeg sørst ikke. Okay. Så kan vi gå over på der mangler noget gult. Ja, ikke også? Okay, og så er der trapper, fordi øjnene de sidder sådan lidt langt op. Så kan vi kigge ud og være sit øje. Små øjne. Han har små øjne. What are you boying? And what are you stealing? Og hvis der man står her, så kan man se det hele som om, at det her er udefra. Hundemålagtigt. Ja,
Det er lidt klamt lavet. Okay. Okay, skal vi vise vores hus nu? Der er ikke den vej der. Ja, vi viser vores hus. Efter så kan vi også lige vise min server. Jeg har nemlig også en. Ja. Så kan du bare trykke pause derinde til. Ja. Okay, her kommer vi ind til selve starten af vores hus. Det er mig, der har bygget huset, og Lukas han har, så vi indrettet det sammen. Ja. Herinde skal vores stue så være, det er vi ikke færdige med endnu. Og herinde skal vores hjemmebiograf være, eller spiserum, det ved vi ikke endnu. Nej. Og herinde, det er så bare udgangen igen. Så her kommer vi op til vores værelse. Yay! Som jeg har lavet, og han har indrettet. Det er min seng, og heromme har vi hans seng. Ja. Det er sjovt, at hvis der kommer 20, skal man bare hoppe ned på dem. Nu det er mig. Okay, skal vi vise min server? Ja, trykker du bare pause. Okay. Så er vi tilbage igen. Og det her, det er egentlig, det er ikke nogen by, ligesom den anden. Men det er mere pixel art. Det er Lukas' server, som X-Nummer Coffee, vores kanal, bruger til testserver, og så putter vi det ind på min bucket bagefter, hvis det bliver godkendt af os begge to. Ja. Her har vi så hans første pixel art af ham selv. Ja. Og designet det her har han fuldstændig selv lavet. 100%. Og mit design har jeg også selv lavet. Og I får lov til at bygge alle mulige ting herinde. Det er ikke sikkert, at det bliver slettet, men det er ikke sikkert, at det kommer ind på Jespers server. Hvis det bliver godt, så kan det komme ind på hans. Hey Luca, jeg har en lille idé, hvad vi kan lave. Hvad? Vi laver en konkurrence, vi lukker nogen herind, og hvis de laver nogle gode nok ting, putter vi det ind i vores bucket server. Ja. Der kommer også til at være en Bianca-katten herinde. Ja, den kommer også ind i vores bucket på et eller andet tidspunkt, men ikke endnu. Nej. Så der kommer også til at være en PvP arena. Sted i vores en PvP arena, der kommer til at være en monster arena. Ja, en mob arena. Fordi den har jeg, men jeg har ikke nogen PvP plugin lige nu. Jeg elsker monster arena, så ved I det. Ja, mob arena, det var fedt med det. Ja, det er det bedste. Og det tror jeg faktisk vi skal have lavet i dag. Så ja, skal vi ikke. Helst så skal vi få triple play. Trailer til vores 2 server. Ja. Og det er, kan man sige, traileren til vores Let's Play, som vi også vil begynde på i dag. Ja. Der er egentlig ingen regler til den her creating. I må bare ikke brænde ting ned eller ødelægge ting. I må kun bygge og øve redstone. Min bucket, den er ikke åben for alle. De kan, sende en besked til mig, eller skal sende en besked til os, inden over YouTube, og så finder vi ud af noget. Ja, I skal, eller kontakte os over Skype, hvis I har os. Ja, Skype, vi har lavet vores Skype. Så bare kontakte os, og så, eller jeg tænker på, om de ikke skal have nogle spørgsmål, eller om vi ikke lige skal vide lidt om den, inden vi lukker dem ind. Jo, vi vil gerne have noget at vide om jer. Ja. Lidt. Sådan. Og ja, jeg synes ikke, at der skal, hvis der er for lidt i alderen, så synes jeg ikke, at de må komme herind. Nej, jeg vil sige max alderen, det vil være, man skal i hvert fald være mindst 10 år. Ja, mindst 10. Mindst 10. Aldersgrænsen er mindst 10. Ja. Og I skal ikke prøve at snyde os overhovedet, fordi hvis vi mærker nogen som helst mistanke, så er det ud. Ja. Og det er meget tæt på med dig forresten, faktisk. Ja. Hvad har I gjort? Ja, hvor gammel er du egentlig, Jubi? Nu er jeg 13. Jeg går med på lægeklasse. Jeg er 14. Haha! Nu er 10 da. Ikke en skid. Er det rigtigt, Lukas? Jeg er 14. Det er faktisk løgn. Ja, okay, men vi ses bare i vores Let's Play. Ja. PS, vi skal er mega cool. Nej, lige han er bedre. Ses! Farvel. Og vi er ude. Nej, faktisk ikke. Nej.